Nå, nu skal vi lige switche det lidt op til alt for damerne-stilen. Så nu er det ikke Rejsen-podcast mere, men det er en historie, som alle vil høre om. Vi snakkede lidt om den, at coach han lige skulle hjælpe dig lidt, og så hæver han lige kæresten over til Sverige. Yes. Hvordan begynder I lige pludselig, hvis jeg gerne må spørge om det, hvis det ikke er for... Nej, men du må godt spørge. Privat eller et eller andet. Hvordan begynder I lige pludselig at finde ud af sådan, hey, vi kan sgu godt lide hinanden? Og for du siger også en anden sjov ting. Du siger, da du var i Midtjylland, der siger du han. Ja. Det bed jeg lige mærke i. Ja. Så fortæl mig lidt om det, hvis du gider. Ja, men jeg havde jo en drengekæreste der. Ja. I 3 år, tror jeg faktisk. Ret lang tid. Så flyttede jeg til Sverige, og så gik det ikke på grund af lang distance og sådan noget. Ja. Men ja, altså med Magda, så... Det var først et år efter, at vi havde været 12 kammerater, men vi var ikke sådan mega gode venner, men fine venner. Og så begyndte vi at snakke lidt mere sammen, og så begyndte det bare at blive, at jeg ville være med hende, sammen med hende hele tiden, og det begyndte at være sådan lidt... Jeg var mere sammen med hende, end jeg var med mine normale venner. Så der er måske lidt mere i det, og ja, så tror jeg bare, der kom nogle følelser op, og begyndte at få sådan lidt sommerfugl i maven lige pludselig. Og... Men på det tidspunkt der, ikke? Vidste du godt selv, at du også var til kvinder? Nej, det gjorde jeg jo ikke. Så, og det... Var hun? Ja, hun var. Helt straight med det. Altså, før hun var ikke så straight. Nej, du forstår godt, hvad jeg mener med. Før hun mødte dig. Det var ordet. Ja, hun var... Hun var ikke så straight. Okay. Ja. Så hvordan sker det? Jamen, så... Det synes jeg er pissigt, så jeg aldrig snakker om sådan nogle ting i min podcast. Og så kommer det også fra en mand af og sådan noget. Ja. Jeg synes, det er pissespændende, bare lige så du ved. Jamen for mig er det jo helt sikkert hendes personlighed, som jeg falder for. Altså, og det er jo det, jeg falder for, tror jeg. Personligheder. Jeg synes, hun var mega cool og interessant, og elskede hendes mentalitet, og ja. Og så begyndte det jo, så var det mig, der tog initiativ, fordi at jeg tror ikke, hun vidste rigtigt. Det var jo mere mig, jeg vidste jo, at hun var til piger. Ja, okay. Så hvis der var nogen, der skulle tage initiativ, så tænkte jeg, det var mig, og så tænkte jeg bare, why not? Altså hvis jeg føler noget, så går jeg efter det. Ja. Jeg gider ikke, og ja. Hvis jeg kunne mærke, at jeg havde det godt, når jeg var med hende, og jeg havde det sådan virkelig fedt, så derfor tænkte jeg, at nu tager jeg noget initiativ, og så førte det ene til det andet. Hun var heldigvis også interesseret, så jeg havde fået de rigtige sådan vibes. Okay, hvad fanden havde du gjort, hvis hun ikke var, og I skulle spille på hold sammen? Så må vi bare være professionelle, ikke? Ja. Det var lidt misunderstandings, så... Men det tror jeg man du, godt kan mærke noget? det. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Det tror jeg faktisk ikke. Så er det jo bare sådan, som det er. Så er det bare prof live. Prof, ja. Men var du ikke nervøs? Jo da, selvfølgelig. Men nogle gange skal man jo gøre noget, selvom man er nervøs. Ja, ja. Der snakker du til den rette person, lad mig sige. Så. Nej, så... Ja. Og så stille og roligt, hvornår begyndte folk sådan at finde ud af det? Hvornår offentliggjorde I det? Og var det også noget, der var, wow, nu, var det også svært? Det kom lidt, fordi vi begyndte at hænge mere ud sammen, og vi begyndte at... Det kan godt være, at de andre tænkte, at vi bare var gode venner, men jeg tror bare, at når der er mere i det, så ser alle det også. Så okay. Jeg tror egentlig, at alle sammen godt vidste det, uden vi har sagt noget. Okay. Og så... Ja, der gik fra vi begyndte sådan, og jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, date, eller hvad man kan sige, det var. Så tror jeg alligevel, det gik et års tid, før vi ligesom blev et par, faktisk. Okay. Så det gik sådan lidt op frem og tilbage. For det er jo også netop det med, at vi spiller på samme hold, og så er man sådan lidt... Jeg skal også være sikker på, at det er noget, for vi gider ikke gå i gang med et eller andet, bare for at det så skal stoppe, og så bliver det sådan lidt mærkeligt. Så kan det godt være, at der har været, ligesom du sagde før, med at det var et lidt mærkeligt søje på holdet. Så vi ville godt begge to være sådan helt sikre på, at det var noget. Og det var det jo så, kan man sige. Jeg følte mig sådan ret sikker fra starten af. Okay. Man skulle bruge lidt mere tid sådan, til at finde ud af. Ja. Nice. Ja.